Sådan udføres fabriksgendannelse for at komme tilbage til Wi-Fi opsætningstilstand for HP Smart Tank 670, 720, 750, 6000, 7000, 7300 printerserierne. Når du sætter din HP Smart Tank printer op og tænder den for første gang, er printeren automatisk i Wi-Fi opsætningstilstand. Hvis Wi-Fi knappen blinker, bliver der trykket på den inden der var forbindelse til HP Smart-appen, og printeren er ikke længere i WiFi-opsætningstilstand, og den kan derefter ikke oprette trådløs forbindelse til printeren uden at blive fabriksgendannet. Denne video fortæller om, hvordan du foretager fabriksgendannelse på din HP Smart Tank printer. Bemærk, for at åbne blækadgangslågen skal scannerlådet være lukket. Åbn både scannerlådet og blækadgangslågen på én gang. Ved at løfte i håndtaget i blækadgangslågen, på printerens venstre side. Løft blækadgangslåen. Hvis der er blæk i blækbeholderne, skal du vente til slåen har flyttet ind på midten og stopper. Hvis blækbeholderne er tomme, skal du gå videre til næste trin. Hold oplysningsknappen nede, indtil alle knapper på et panel lyser. Hold derefter oplysningens og annuller-knapperne nede på samme tid i 6 sekunder, indtil der vises et dobbelt 0-symbol i venstre side af skærmen og wifi-knappen blinker. Advarsen og printersymbolerne forsvinder. Luk blik adgangsloven Alle knapperne lyser et øjeblik og blinker en enkelt gang. Et i-lægningsikon vises i skærmens venstre side og forbliver tændt i cirka 40 sekunder. Når det forsvinder, blinker wifi-knappen. Når den blinker, skal du trykke på tænd/sluk-knappen eller tage netledningen ud for at slukke for printeren. Tænd printeren og vent indtil Wi-Fi-knappen begynder at blinke, og Wi-Fi-ikonet på den digitale skærm vises. Fabriksgendannelsen er færdig, og printeren er nu i Wi-Fi-opsætningstilstand. Du kan nu bruge HP Smart-appen til at oprette forbindelse til printeren. Klik på faden afspilningslister i YouTube for at finde HP-videoer på andre sprog. Og søg på vores kanal for at finde officielle supportvideoer fra HP.